Hej og velkommen til Rocket League. Det er lidt tid siden. Vi sad og spillede 3v3. Mig, Tjomi, Sharky, Jesper, Damish og anden. Og så spillede vi sådan først noget normalt, tror jeg det var. Og så spillede vi sådan noget, hvor vi begyndte at tage Rumble på. Og så stille og roligt kom alle mulige random settings på. Og det var faktisk meget grineren og kaotisk. Meget kaotisk. Der var også nogle af game modes, der var ikke lige det bedste, som jeg kaldte fra. Så det er bare sådan lidt highlights, kan man godt kalde det, fordi der var meget, så det blev en par timers lang video, hvis jeg bare skulle tage det hele med, og det gider jeg ikke. Så jeg klipper lidt i det, det håber jeg er okay. Der er ikke noget webcam på i løbet af videoen, det er bare lige her i introen, fordi det, når jeg sidder med controller, så sidder jeg sådan her og ligner en idiot, og, ikke rigtig, og så sidder jeg også sådan her, fordi jeg tænker, hvis jeg skal dreje til højre, så skal jeg også gøre sådan her, og så ligner jeg en kæmpe hat, så det har vi lige klippet fra. Så det er uden webcam, det håber jeg er okay. Og så er vi rater biler på hver gang, det er lidt spændende. Ja, meget spændende. Det er faktisk lidt ubehageligt. Jeg havde at spille mange biler end Octane. Så det var en udfordring. Ja. Nå, lad os komme i gang. Kønne, der er lige det. Du skal randomize din bil. Så... Ej, det er løgn. Yep. Ja, men jeg skal også gøre det. Nej, jeg har bare trukket randomize, så det er ikke bare en flot bil. Gør det ikke engang. Nej, så skal man ud igen. Okay. To. Ah, sådan der. Nå, nej. Og så ja. Ja tak. Ej. 45 med høkken. 3. Not bad. Et spørgsmål. Må man godt skifte motorlyden? Nej. Pis. Det gør ikke. Det ved jeg ikke, men jeg kan bare ikke... Hvad skal jeg spille med en anden? Jeg, det er derfor, jeg ikke kan spille med andre biler. Jeg kan ikke tage motorlyden. 2, 1, nu. 1. Uff. Dream team. Simpelthen, den er vundet. Den har... Nej, jeg har. Okay. Ej, det er da et for hæstligt boost, jeg har her. Okay, jeg er ikke den her bil. Jeg har ikke spillet med en anden bil end Octane i... Jeg ved ikke, hvor lang tid. Nope. Oh. Min bil er faktisk rimelig sick. Han er inde over. Jeg har en... Jeg ved ikke, hvad den var. Jeg ved ikke, hvad det er for en bil, der. Alle sammen lige lidt dårlige, det der fedt. Bum, Merc. Nice. Hvad er det for Minion Merc, vi har? Der er et par stykker af dem. Åh, hej Damish. Nej, det er håbløst, det der laver der. Nej, kønne. Nå, what? Tjomi! Tjomi, han er ikke klar. Snyt! Hvorfor kan han bare forme bolden? Altså, hvad fuck? Opladet mørken. Nul boost. No way! Eat. Takumi power. Det er ikke vores bil, gutter. Nej. Jesper, vi bliver også tabt i det lotteri der. Og de misser den. Oj, den rammer. Og Xiaomi, han misser den. Hvorfor er den så flad? Han smiley som antenne, det er faktisk nu ser det. Den er sød. Oh. Det er det, der giver spiriten. Men det er den nemlig. Smiley power. Okay, kæft, min motor lyder faktisk irriterende. Nej. Der er jeg sgu lige steppet for flad, altså. Du blev sat af. Ja, jeg ved ikke, hvilken det er. Det er en eller anden, jo, det er Rocket. Det er nok til at ramme den der. Har Damish? Nej. Der er noget lige at hoppe. Altså, der bliver scoret til højre og venstre. Det er en målfest. Ja. Det er 2-2 lige nu. okay. I skal slet ikke tænke på det. Mørksene sidder fast. Det var bare dumt sammen, altså. Please. Nej, men det er også det er rule number one, så det er fint nok ikke gøre det. Altså, jamen, det er det. Vi har aldrig tabt en 2-2 i vores liv. Nej, har jeg faktisk ikke. Det har vi faktisk ikke. Vi har faktisk 100% win rate det er det. Den det. Sæson her. Det er det. Ej. Næsten som om, der ikke er nogen mål. Der er ingen mål. Det er ren tidstrækkeri, det vi er ude i. Hej, drenge. Hvad laver I? Er du ikke gået ned og join den? Nej, jeg kigger bare lige. Jeg observerer bare lige. Hvad er satan, der jeg troede lige? Jeg observerer bare lige. Det er den, jeg har set flest videoer med. Det er den, der er bedst. Ny mainbil. Oh. Nej! Så er vi frie. De er frie. Aldrig har vi tabt en 2v2. Nej. Er der dig, der får en achievement, jeg ved ikke hvorfor. Så er det spørgsmål. Skal vi lige gå ud og skifte? Ja, det er vi nødt til. Jeg synes, den er. Nej, vi holder ikke det her. Kan man gøre det indenfor? Nej, man kan gøre det indenfor. Du er ude og randomize igen. Jeg tror, du skal... Er det bare én gang nu, eller skal vi gøre det tre gange igen, eller? Tre gange igen. Okay. Øjeblik. Vi tænker sådan, nu har vi lige varmet op. Ja. Og nu tager vi rumpel på. Oh. Sådan. Uff. En. Nu. Uff.
Det er jo WoW. Ej, det er nogle fine frugter. Og Jesper er simpelthen skidt for plads. Nej, en dum turbo, jeg har. Åh, min motorlyd, den kan jeg simpelthen ikke klare. Nej, det er også godt, hvis det er her. Så orange bobler. For ondt i ørene af den her... Ja, hvad fanden hedder den? Kunne. Okay, jeg prøver. Lad være med det der, Shumi. Ej, hvor er det længe siden, jeg spillede Rumble. Ej. Det du skal vide, det er, at der er tre teams til den lobby her. Okay, den kom bare ingen vej i det. Ej, nice. Sådan. Nu sku. Jeg vil også tænke, at min motor. Bikes, hvem er det? Det er Shumi. Det er Shumi. Væk fra Shumi. Nej. Ja, det kan vi ikke stoppe. Jo, men jeg har, ikke i nærheden af mål, jo. Jeg er ved at jeg flyver lidt med ham her. Sådan der. Shit. Okay. Okay. Oh, wow. Hvor fart, bro. Ja, det var der. Moneten er så dårlig nu. Og så nogle gange der sidder... Åh, shit. Nogle gange der sidder bare fast. Ui. Det var, jeg havde ikke set, hvordan jeg havde. Folk, der aerialer med den af hjerne. Ja, så ligesom den sidder bedre fast i luften, jeg ved ikke hvorfor. Og så alligevel ikke. Nej. Der er knor. Men... Jo, what? nej. Okay, en redning. Jo. Ej, hvem er det, der mobber mig? Hvem er det, altså? Det er fortjent, det der, Shumi. Ah, vi har været rigtig stjerne. You spin me right round, altså. Bam. Nej. Oj, men... Nej! Heller ikke lykkens gang. Tredje gang, du. Ja, så er den der lige med. Ja. Yep. Se. Og så... Ej. Jeg prøvede lige at redde den med magneten. Det var sgu optimistisk. Nej. Hvorfor er det, jeg skal være stærk? Eller flyve stærk hele tiden? Du skal da ud og... Du skal da lære at køre hurtigt. Det er herfra kørende. Prøv at se det her. Hvor hurtigt du er. Og så... Jeg kunne godt køre på den der. Start den! Okay. Jeg nåede lige at få den. Det er teamwork det her. 1-1. Det er begge alle sammen scoret og assistet. Sådan. Nej, kom nu. Nej. Der er kønne games. Ja, der er her. Og det er også vores score. Ish. Skal du woholdet der? Vil du wo det lort spil? Det er Rumble, så er det så... random, jo. Hvor er det kønne show? Det var perfekt. Det var perfekt, ja. Nej! Nej, dommer! Den laver det ikke, hvor den lærer! Fuck, det er nogle flotte julkønne. Tak. Mange tak. Champion game. Sådan. Den her gang har vi. Jesper. Og så kom bronzen sammen. Altså, hvad fuck? Og det er Puk også nu, oi. Jamen, det er det. Jeg spasser lidt op for hver gang. Okay. Game 10, det bliver vildt. Nej. Nice. Det går nok sammen med Spiker på den der på taget. Ja, det er rigtigt. Det kan godt være Spike ikke så god. Vent. Okay. What the fuck? Ej, hvor er det kalkuleret det der. Ja, de bliver TP'et midt i det hele. Wait, what? Jeg scorede. Wait, du skal lade mig tage mit mål, kunne what? Du være helvede? Hvordan fik jeg målet der? Det forstår jeg ikke. Noget blomster boost. Oj, og der kommer Jeppe. Nej. Og der er frit mål. Yeet. Se, hvor mange fucktans skal I have? Det er mit mene. Renner, det er faktisk great at se på Shumi Gaming, det der. Jeg tror, I heat-seeker er med Rumble. Det skal vi fandme ikke prøve. Det er lorte game mode. Jeg går 5 sekunder med nu, men altså alligevel. Det er lorte game mode. Nej, den var dårlig brug. Kønne, så godt det. Jeg bestemmer. Nej, det er faktisk rigtigt. Wait, wow. Jeg fik den, boys. Ja, det var jeg kunne ikke se noget. Jeg kan også se video med Puk. Jeg er klar til bare at hoppe af væggen. Det er sådan helt andet mål. Det bliver spændende det her. Wait. Oh ja. Oj. Den sad meget godt. Nej, du skal tage den, Shumi. Nej, sådan. Nej. Hvad er det våbning, det der? Tæt på, skal man ikke have våbning? Nej, jeg har ret Nej. Nej, det er kritisk. Nej. Hvor var det der? Det var kalkuleret jo. Jeg får den på, når jeg... Det rammer ikke hinanden. Og så får jeg bare bremser. Den svæver bare, den puk der. Hvis der ikke er fast på spikesene. Den sad der sådan på taget, kan man sige. Ej, nej. Sådan. Nej, what? Den ryger ikke engang af. Nej, det gør den nemlig ikke. Ej. Ej, så blev den
Det, det er værd, derfor det er sådan en scam. Nej, jo! Yes! Tjomi, oh! What a save. Hvad er, altså hvorfor pincher den den vej? Ej, hvad? Oh. Ej. Spilleren skulle lige bolde den. Ja. Oh, nej. Ja, det bliver nok en night damage. Masse af boost, det skal jeg slet ikke på. Nej, det skal jo være inden der, jo. Oh! Ej. Ej, hvor bliver jeg bare kastet rundt. Stop, Anne. Anne, stop, stop, stop. Oh, stop, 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 stop. Wait, over. Oh, shit, I kunne. Ej! Kører god sted hen med den der. Oi. Ej, jeg blokker Kira også den der. Jeg kan ikke se noget. Den kan du godt fade den der. Jeg mistede den med det samme. Jeg har brugt fryser og ting der. Oh. Vigtigt. Ej, den der tornado. Ja, sådan en har jeg også. Det kan jeg også godt lege med på det der. Kom så! Nej! Nej. Oi. Au! Show me, det var voldsomt det der. Det er faktisk en møgtavle, det der. Det kan man dø af sådan noget. Væk igen. Stop! Nej, Tommy nakker bolden! Haha, Jesper! Kører bare klar til at sparke, så mister jeg bare bolden. Jeg kører bare ind i en anden. Nej. Hvad er nu dobbelt så hurtigt her? Det er bolden, eller hvad? Eller? Bolden. Hov, jeg kommer til at trykke. Ej, klassiker. Åh, det er 50-50! Og det er 50-50! Okay, det er både, så det er både drop, og bolden er dobbelt hurtigt, siger vi. Ja. Jeg ved ikke, hvor meget det. Wait. Jeg synes, man flyver meget. Nej. Er der mig, der er dobbelt så hurtigt. Ja, er det, er det gravity, der er anderledes, er det ikke? Nej, det er ball speed fast. Ah. Wait, what? Åh, oh, det var meget damage. Skulle lige så kigge lidt efter boost? Kommer en tanke om nogen har. Ja, det regener. Nej, så er der spikes! Nej! Vi har ikke noget hold. Det er ikke hop ordentligt. Og der rammer han den der. Ja, jeg smider den lige væk. Vi skal have noget damage nu, drenge. Det skal vi altså. Det ser håbløst ud. Der er damage. Ikke det her. Den er god. Den har vi. Vigtig redning. Nej. Kom nu, giv mig den. Ja da. Vigtigt. Godt, det var over hjørnet. Ja, men bare sådan lige fik mere damage. Det er med det. Det er tavligt. Wow. Damage, det må godt. Røg. Åh, nej. Hold. Jo. Nej. Damage. Masser af hul. Hvad det? Ja, tak. Mere damage. Åh, oh, no. Oh, nej. Åh, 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 nej. Hui, vigtigt. Nej! måske. Nej. Ja. Halla, jeg synes, I er voldsomme. Nej, det er ikke det mål, man spiller gerne med. Det spiller, der skal være nu, ikke? Der er et big hul. Vi skal have scoret et mål. Hold da hul. Hui. Nej. Hui. Og der er mere hul. Nej. Hvad sker der? Åh oh, nej, åh oh, nej, åh oh, nej. Ja. Nej. Sådan, Chubby, og så om på ryggen. Ja! Hvor er det dejligt, det der. Jeg tror lige, jeg har reddet den, da jeg droppede dig. Prøv lige at se møggen, altså. Ej, det var tæt på, du fik reddet den. Det er meget mere fredeligt, når det lige bliver scoret, for så er det ikke, når har lige de der items. Ja. Oh. Wait. Nej, jo. Wait, den tæller ikke som damage, hvis det er. Du kunne godt have givet os damage der. Ej. Nice. Oh. Ej. Der hold. Ej, det er skidt. Nej, ja. Hvordan? Ja. Wait, wait. Nej, hvor op ad det hul der. What? Det var det vigtigt. Jeg graver ham simpelthen lige ud. Nej. What? Oh. Jeg har ikke... Der var sgu da nede, den der bold efter, ikke? Ja. Ej, det var den ikke. Der jeg tjekker lige bare. Han var nede, og så kom den op igen. Åh oh, nej, ikke. Nej. Alfred! Ej. Hvordan har de ikke scoret endnu? Nej, for meget damage. Okay. Ej! Der kan bare sådan op! Ej, vel. Nu er det næsten... Altså, en sjov bare holde nullet. Vi skal, ja. Vi skal bare have et mål. Og vi skal også bare lige have et mere her. Nej! Kan vi ordentligt købe BM? Ja. Nej! Ja! Den slutter! Ja. Nej! No! Tilbage. Vi har godt nok ikke meget bane tilbage. Ej, hvor er jeg til at grave ham op også, altså. Det var lige før det. Øj. Taber ikke det. Det er simpelthen, det er for meget af det gode. Nu gør vi lige sådan det, og så skulle den meget gerne gå ind. Ja, ej, tæt på.
Sådan. Nå, det var det mindste hul i hjørnet, nu er nede i. Wow. Bare sige. Nej. Nej. 3, 2, 1, go. Det er sandhold. Er den så helt vildt høj? Det var den. Nej, hvad bliver den bold der? Okay. Så er vi ligesom i gang. Jeg var så tæt på den. Åh, den er virkelig løjet. What? Okay. Oh my god. Det der kunne jeg ikke. What? Og der er rumble også. Ja, der er rumble settings. Den bliver ved der for evigt. Ej. Okay, det er spicy det her, det vil gøre det ret i. Jeg får da meget mere fart på, når han rammer en væg. Donk. Det er skudder de vel. Game mode. Åbenbart, jeg har aldrig spillet det her. Eller det har jeg, det er bare pauset. Oh shit, oh nej. What? Nu går ind, tror jeg. Ja. Jeg tror bare, det er pre-jump, og så bare håber på, at man er heldig her. Ja, lidt. Og spikes har jeg... Hvis du kan ramme... Altså, ja, få fat på bolden, så tror jeg ikke, det er dumt, men det... Det tror jeg ikke, jeg kan. Nej, det er lidt svært at gribe. Hold en pause. Ja, du kan få lov til at få den der. Hvad er det for at skrive kalkulæret? Jeg tror nok, bare til at bounce videre. Den skulle du sætte til. Slam. Det var slam dunk, det er det. Oh wait, den er måske god. Så rammer den ikke. Nej! Slam dunk. Ah, der er ikke meget slam over det der. Det var... meget stille og roligt. Det gælder mig om, man skal bare sætte sig direkte under den. Ja. Yeah. Oh, nej, what? Yeah, Mantis med 20XX, altså noget flot. Godt, man får lov til at se din bil, når der er skåret. Magneten, den kan jeg bare useless. Man kan ikke holde den. Ja, man kan ikke holde den. Hvis jeg får den, den når jeg væk med det samme, havde det. Ja. Oh. Ej. Jeg har mod, jeg har bokshandsken. Åh oh, nej, den går ind, den går ind. Nå, Davis, jeg står bare nede under, mand. Satan, okay. Nej. What? Ej, det så lidt smakker du ud, lige indtil sidst. Den fik lige akkurat den skulle. Satan var så ikke på, altså. Og her er den igen. Oh. Holy shit, man. Kæmpe let til gengæld. What? Oj, så slå. What? Hvad er time warp? Wait, hvad? Der, er det... det er sådan lidt spændende. Er det for meget på, til den kan følge med? Altså, det er det virkelig bare som server lag. Altså, det, ja, det er det også. Det time warp, men det er dårlig performance. Ah, det er det. Det er en håbløs sætning, du har sat på. Jo, jeg fik ramt den med bussen. Jeg ikke... I won. Nej, hvor er den forfærdelig. Hvorfor ikke? Ej, hvor fuck grand, ja. Jeg tror, de andre sætninger, de virker, men det der time warp, det er da håbløst. Ej, skal vi lige have det... Skal vi lige have det fikset, skal vi tage det af? Er det godt, at det er bedre uden time? Ja, det tror jeg. Det var ikke lige en lille. Der kan man også lige skifte bil. Åh, det er smart. Det er rigtigt. Det er en ny game. Det er smart. Oj. Ej, twinkser. Kom nu. Nej. Okay, der er det mindste rumble settings på, så man ikke selv behøver at ramme. Jamen, man er der selv. Man er der grab, når man gravity team på en selv også, er der ikke? Åh, man skal ikke op og flyve bare selv. Så er du til månen. Nej. Ja, men rammer jeg jorden nogensinde, det bliver nok et nej. Oj. Åh, der kom damage derovre. Altså, svupper, den er god i det her. Ja, den har jeg ikke fået nu. Men der er man sikker på damage, nærmest.
Så er damage. Oi. Der er hul. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Alt er rigtigt. Lige ved. Sådan! Der skal være ærlig, jeg kan ikke se, hvad der sker, fordi min bil er så stor. Jamen, det er godt ramt, Sakke. Det synes jeg. Show me, der bare tyrer den ned. Nej, jeg kommer til at være efter den her. Ja, så joiner jeg også. Åh, for satan. Det er top fra den der. Nej, det er lige før den gik ind. Ja. Og så? Nej. Ja, ja. No! Sådan der. Åh, og så perfekt timing. Jamen, der er så bare ikke, altså ikke mål. Det er så lige... Det er rigtigt, men der er større hul, så det vender med at ramme. Det er smart. Okay. Bare du, der sigter jeg lige efter det større hul der. Sådan. Bum. Bum. Nej. Det var tæt på. Holy. Der er mål der, det kan jeg mærke. Wait, nu den er... Jamen, den går bare lige ned der. Ej, jeg har også en god interesse. Ej, jeg når ikke. Jo. Nej. Sakke, dit aim, det er så godt. Det er lige de rigtige steder. Jeg liner den op der. Mm. Det er smukt. De fem flyver bare til måneden. Okay, der fucker. Der holder vi hul. 20 sekunder. Den laver ikke kurs, den der. Oh. Jo. Wait, det gør de. Det gør de sgu. Ah, nej, nej. Ah, nej, nej. Ja. Ej. Der kommer ej, hvor jeg bare dumt. Trækker lige tiden lidt der. What? Oi. Jeg bakker lige stille ind i dig, altså. Trækker lige tiden lidt der. Nej. No. Og så. Nej! Oh, oh, nej, nej, ram jorden! Nej! Nej, den skal ikke. Hvis det ikke... Ej, den skal lige ramme jorden. Sådan. Midt den anden hjørning. Jo, men vi skal have det unmute fra din side af. Ja, det kunne, det kunne måske være en god idé også, ja. Oh my god. Min far kom hjem, og så var jeg glemt, at jeg bare sidder og siger sagt sådan alt muligt. Ja, stadig for minuttiden, jeg var lige så lang tid, det gik. Men så... Ja, jeg overvejede det, men jeg tænkte, nej. Det er også meget rart, hvad det er. Ja, det er det nemlig. Wait, man kan ikke... What? Man ryger hurtigt ned. Åh, oh, den er sådan en tung gravity. Ja. Okay, så det er der skal airdrypes her. Nej, hvor kan man ikke flyve højt op, det er helt det sikkert. Kan man ikke. Det skal jeg heller ikke være en del af. Jeg bliver hernede på jorden, det er jeg bedst. Ja, det... Nej, man kan ikke. Vi begge to efter den. Okay, så skyd toppen målet. Nej. Wait. Nej. Ej, oj. Jeg er fløjen. Jeg er fløjen. Uj, jeg er baitet. Han kan ikke flyve op. Hvad hvis man kører på siden, og så kører sådan op på taget, og så kører ned? Ja, det... Altså, jeg tror, den nemmeste måde at flyve på, det er med den der grappler. Ja. Ej. What? Oj, en redning. Den er reddet. Ej, den flyver jeg lige efter den der. Ej, Jan, du kan godt stoppe det der. Men jeg redder mig så over dig. Man kan bare ikke læse den bold der, for det er den. Nej. Så kommer man efter den, så skifter den, så kommer den anden vej. Ah, det... Hvis man prøver at læse den, så kommer man bare ikke op til den. Nej, det gør man heller ikke. Fuck. Sådan. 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 Ja, sådan. Sådan. Ja. Ej, Spike, det er strong. hvis man lige får fat i den. Den er god i det her game mode. Vigtigt. Kæmpe vigtigt. Den flyver vi. Den ja, det gør vi. Den er fløjet. Så. Var det boksehandsken? Nej, jeg lå der sgu bare lige kanonen der. Nå, ah, okay. Hvad skal ikke det vikingestil? Bum. For de brugte kanoner, det er helt sikkert. Det gjorde de. Sådan er det. Det er ikke pirater, du får ikke slappet med. Jeg gider ikke diskutere det. Åh, det er han. Sådan. Nej. Åh, oh, nej. Okay, det er spændende, hvad du foregår der. Hej, hej. Fordi vi tager det kontrol over den bold, der den engang lige kommer ned. What? Så engang ind. Når man skyder den der boksehandske der, så er den bare langt væk. Nope. Double nope. Kan vi få et triple nope? What? No, okay. Nej. Nej. Har du misset der? Åh. Jeg tager gerne credit for det. Jesper har lige ved nå den, og så... Ja, og blev byttet rundt. Nope. Jeg prøvede en... Ja. What? Nej, jeg havde den også nemlig. Jeg havde trubberen. Det er så sad. Åh. Oh. Har du selvmål til jer? Ej, det hopper han for højt til. Ej, det er sgu nok et nej. Nej! Super. Ja, den er strok. Vi er alle sammen scoret. Wait,
Nej. Hvem rammer den? Okay. Boxhandsk. Åh. Wow. Shit. Hvad er det, der flyver? Det er Jesper. Det er sgu da Jesper. Min bilklip sidder på mig til. Nej. Det går Damis også. Nej. Der kom Damis. Den er frossen. Ja, vigtigt. Bare match of the century. Nej, spikes igen. Ej. Jeg fik fryst igen. Jeg er sgu heldig. Hvor får de mange super? Ej. Nice. Åh, oh, lykket! Ja, ja, ja. Nej, den hopper for meget! Nu gravity på den bold. Wow. Ej. Hvor er det vigtigt. Så vinder WoW. Endelig. Ej, den var ikke nemmere at track den der. Det var lige for, at det var nemmere det andet. Nej, nej. Bare fordi... Det kunne måske nemmere at læse den der måde, den bouncede på. Jeg er ikke klar alle de settings. Nej, sådan, det går det. Håber vi i hvert fald. Super high, det kunne ikke klare. Jeg lover stadig. Ja, det gør også. Den er crashed. Det kan den ikke finde ud af. Nå, pis. Jo, den er crashed. Ej, det betyder en ny bil. Det er heldigt. Allerede, det er faktisk en ommer. Yep. Så nu flyver man helt meget. Okay. Nej, ingen backflip. Yeah. Nej, wow. Yeah. Man kan ikke hoppe. Man kan ikke flip. Sådan er det. Man ligger nede og venter på bolden og håber på den ikke. Oh my god. Prøv at hoppe helt vildt meget. Bare parkere under den. Nej. Okay, well, så er der... Den rammer vi aldrig igen. Det her, det er så... Det er ren bronzekamp. Der er en af spikes, man kan gå på den. Nej. Nej, så sker det der. Nej. Oj, hvor er det vigtigt. Nej, jeg vil flip frem. Det kan jeg ikke gøre. Også fordi det bare har max hop på, altså. Ja, ja, ja. Sådan! Nej, nej, så er det frys! Vigtigt! Nej, jeg kan! Hvad kan jeg? Hvem var den største bil? Sideflip. Det er mørkenkrumpen. Nej! Åh, det regner mørk af OP, det her. Den rør hoppet over mig. Jamen, så holder vi her. Ej, nej, der bliver jeg slut. Ej, han dribler os alle sammen. Nej, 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 det er nice, det er det. Oh, ja. Ja. Månedsød. Bum. Bum, bum. Oh my god. Ligesom alle nye skridtet igen. Oj, vigtigt, Tommy. What? Det minder mig om sådan en hopvold, altså sådan en rigtig hopvold. Oj. What? What? Nu kunne man ikke redde. Nope. Åh, jeg stadig er stadig magnet. Ja, tak til det. Jo. Jeg troede, at det var gået væk. Nej, nej, nej. Nå, jeg er forresten Nick Reefer. Det er nok en mål, det er der, altså. Nej, det kan jeg så ikke. Jeg ved ikke den. Super spikes. Ej. Ej. Der prøver jeg at skyde den over. Det blev nok et nej. Oh. What? Oh. Og drenge. Tjomi, hvorfor har du altid alt det gode? Boksehandsker, svubber og... okay. super. Oi, oi. Ja, ja, ja. Oi. Hey, Mandus. Ja, ja, ja. Oi. Yes! Åh, yes! Oh, den kunne lige være der. Åh, holy shit. Åh. Med boost og sådan. Nå, fuck det, så kører vi ned. Overstået. 11 minutter og 35 sekunder tid. Nemt klap. Vi vil prøve at køre det. Hallo. Nej, vi kom ind. Vi kom ind. Jeg kom ikke ind endnu. Loading. No. Ja, men så røg vi ud igen. Yep. Yeah. Ej, ny bil. Ny bil. Det er jo den samme bil, næsten. Så er der sgu Halloween. Nej, Tommy, jeg så det, jeg så det. Det er bag for torpedoen, du. Du skyder vingerne ud hele tiden. Galt, den er vild. Nu kan den være i målet, det er altså noget. Wait. Ej, man, det føles mærkeligt. Ja, det gør det altså lidt. Oh, hej, skynd. Hej. Ej, man kan bare ikke sådan skubbe den ordentlig hårdt af sted. Ej, den hopper også mærkeligt. Ja, ja. Det er, jeg har alle bolde gjort i aften, føler jeg. Nej. Wait. Ej, hvor den irriterende, den her bil. Yeet! Nej! Oh, no!
Uha. Ja, ja. Fik alligevel gjort gode ting med den. Oh. Nej. Oh. For satan. Nej, jo. Oh. Ej, det var et smukt mål. Det er et klokkeklart selvmål, det der. Smask. Hvorfor er den smask i physics, den her bil? Ja, det er bilen, der er problemet. Dumme, dumme bil. Bilen også, så typisk rammer den en eller anden kant med det der foran, altså. Det er sgu da på grund af bolden. Den havde jeg regnet med, at det ville poppe op i luften, det der. Det blev sgu nej. Åh, ja. Oh, der er noget. Damis lå bokset i os. Kan jeg se. Åh, oh, noget sammenspil ellers. Oh, oh my god, no. Den hopper. Oh, hey. Ej, det var godt, det der. Vi giver op. Så lad mig, jeg rammer den. Love through the night. Feed Morgan Perry. Ja, den har jeg også. Jeg har bare ikke noget lyd på. Jeg ved ikke.